Hey, det er Gaming Improvisation, der så spiller lige nu, og... Oh fuck. Jeg kan høre nogle skud en gang, men jeg ved faktisk ikke, hvem der skyder. Men jeg håber, at jeg kan prøve at finde ham og så nakke ham. Det eneste, jeg lige har, den her Volvo lige nu. Jeg håber fandme... Jeg looter efter en map, fordi jeg blev skudt. Eftersom jeg troede på en. Som jeg har lært noget, jeg ikke skal. Fordi det er ikke så klogt. Så nu skal jeg lige finde en lille satan. Det kan være, jeg kan høre ham skyde igen om lidt. Det er i hvert fald ikke en håndpistol. Det lyder sådan... en M eller andet. Men jeg kigger lidt efter ham. Hvis jeg ikke ser ham, så løber jeg derhen imod at være død, og håber, at jeg ikke finder mit stof. Ses. Hey igen, jeg kan se en pedovan dernede. Jeg begynder at løbe ned imod den. Prøver at se, om jeg lige kan nakke ham dernede. Det er bare så... der er vist sådan en bil med dernede. Men jeg har kun en Volvo, så det bliver nok rimelig galt svært. Jeg må i hvert fald ikke vise mig for zombierne. Fuck, den har jeg set. Nu er det bare med storm. Og så prøver jeg simpelthen bare at tage deres bil under børste. De kører. Jeg tror det er mere end en. Men det vil være fantastisk at få en bil lige nu. Der er de. Jeg tager begge biler. Yes, jeg fik ham. Nu er det bare med at skide på den anden bil, og så bare komme væk herfra. Kæft, mand. Hvis jeg overlever det her, det ville være så fantastisk. Kan jeg gemme? Kan jeg komme væk fra dem? Pisser også, de kan vist fra mig. Eller efter mig. Så vidt jeg ved, så har de i hvert fald en hurtigere bil, end jeg har. Jeg bliver sgu ikke ved med at have blod. Gemmer bare lige ham bagved. Adrenalinklik, det kan jeg også til jer. Fantastisk, mand. Hvis jeg bare overlever det her, det er bare fantastisk. Kæft, man. Tjek om der er noget i bilen. Jeg tror sgu jeg overlevede det her. Tak fordi I lige så det her, man. Kraftedeme. Okay, de kommer igen. Jeg rådte ham der Brandon er nakket. Men jeg kan høre deres bil i hvert fald. De skal høre op, så gælder det bare om at skynde sig at komme væk igen. Men jeg kommer i hvert fald ikke væk fra det, at sådan... Klar, eller ved jeg overlever. Var det lige vildt, når jeg nakkede med revolver der, man. Hold nu kæft, man. Det var sgu vildt. Håbede om jeg har det her video alt. Ja. Men vi ses lige om lidt, hvor det er sådan sats på at være oppe med ting. Det her det er kraftet med løgn. Så kan jeg æde mig med ind i en sten jeg ikke så. Nej, nu dør jeg også. Det er løgn, mand. Ej, så lader jeg ham bare dø. Det går nok, det skal bare være trist sådan. Men jeg synes det er vildt nok, og jeg er lige smadret af deres pedoen. Men jeg nakkede dem. Øj, det havde jeg bare ikke regnet med, jeg havde, man. What the fuck. Skyder dem, kommer væk. Fejler ekstremt meget, kører en sten og dør. Men jeg kommer ikke så langt væk. Det var bare sådan, fordi jeg skyndte mig at komme væk. Fordi at... Ja. Yeah. Jeg følte ikke, det havde rigtig andet at lave at gøre. Men hvad jeg har tænkt mig nu. Nu spawner jeg en by, der hedder Tjak Tjak.
Og det er sådan en lorteby, så jeg har tænkt mig at gå ned og dø. Først og fremmest. Og så yeah. Ja, så dør jeg jo selvfølgelig. Men ja, så kommer jeg, håber jeg spawner et andet sted. Hey igen, jeg spawnede i byen før Sabat, hvor det var, at vi skød ham manden, der er Sander. Han gemte sig faktisk herovre, hvor vi stod. Sådan cirka derovre. Jeg har fået nogle våben med en military og sådan noget. Men han stod sådan cirka herovre, og det var noget af en oplevelse, sådan. Men vi brugte rigtig lang tid på ham, og desværre fik vi ham ikke, eller fik vi det ikke på video. Rås fik ham der Kai, der var om på den anden derovre, sådan cirka omkring. Rum var derovre, sådan cirka, på video. Han lagde om bag, jeg rådte den der sten, han lagde om bagved. Det er jo svært at se dernede fra, jo. Men det var jo bare bonus. Men ja, jeg er stadig bare ned til mine ting. Jeg er ikke helt langt væk fra det længere. Hey igen YouTube, jeg lige mødtes med ham, der sådan skød efter, eller dræbte mig. Og nu er jeg fandme godt færdig for en gang for alle, man. Jeg har bare ikke fået den lille satan. Jeg tror han har regnet ud. Jeg er skudt efter min sidste stykke tid, og jeg kan satme bare ikke få ham. Og jeg tror sgu ikke, han er vist væk, men prøv at snide mig over her. Jeg har skudt efter en stykke tid, men jeg fik ikke noget for videoen på, fordi han kom bare lige pludselig, og så skød jeg bare ikke så meget efter ham, man. Jeg spurgte ham, om han mødtes sådan igen, fordi at fordi hvis han havde nogle ting og sådan noget. Fordi jeg er så fucking dum og alt for utålmodig, så skyder jeg efter ham lige for selv lige med det samme. Det var sgu ikke så godt. Men jeg har en lille idé om, at han måske har stoppet op for at bande sig selv, fordi jeg tror, jeg ramte med en eller to gange. Enten det, eller også han kørte videre. Og hvis jeg hører en bus, så ved jeg, det er ham jo. Og det ser ud som, at han har en chance for at få den. Men indtil videre, så synes jeg fandme, det var en fed episode. Ikke okay så langt. Jeg kan se, om jeg råber. Han er sgu lige der, jeg skal jo ikke se ham. Skudt. Hvordan fuck kunne jeg ikke se ham, mand? Jeg mærkede ikke, han var der. Fuck, jeg er noob, ja, mand. Der er sikkert mega mange mennesker, der så sådan, okay, han er jo lidt dernede, spasser. Og jeg har bare ikke set ham. What the fuck, jeg sad lidt talt. Og så var jeg bare bussen, og så fuck, okay, hvor er jeg dum. Går sgu nok. Håber jeg spawner den. Jeg håber faktisk ikke. Så skal jeg fucking spawn. Færre så bad. Jeg er faktisk meget sikker på, det der, han er vej ned. Er det ikke? Jo, jeg tror faktisk der. Det er som om, det er vist min lidt om, eller? Ej, hvor er det trist, mand. Så lige videoen på, hvis han kommer igen. Sådan, nu har jeg bare fundet et våben. Jeg har ikke rigtig set ham, men fuck nej. Jeg håber, det her kommer til at gå godt, og så en lille zombie, der lige skal dø.
Hov, er der mere? Nå. Hov. Ja. Jeg går lidt sgu efter hovedet på dem der, men jeg havde ikke lov at skal til det. Nu går det jo sådan set bare allermest ud på at finde nogle gode ting igen og sådan noget. Men det skal nok højst ikke så meget mere nu. Så jeg vil bare slutte videoen af her. 2 sekunder. Jeg nakker den her. Jeg slutter bare videoen af nu, og så ses vi nok en anden gang, dudes.